Den her video er lavet som en form for introduktion til den onboard-video, som I kan linke til sidst i videoen her. Det er stort set samme bil, men onboard-videoen den stammer fra en såkaldt præproduktionsbil, så den er ikke fuldstændig med til med det samme drivline, og de resonemanger, som jeg kom med i onboard-videoen, kan I bestemt godt bruge. Men jeg synes, det var vigtigt lige at se, hvordan bilen ser ud udefra. Og når jeg lige præcis tager denne her vinkel, så er det ikke mindst fordi, at vi har det her meget karakteristiske bagparti. Det er jo altså en regulær coupé, der er tale om hernede bag til. Det kalder man den også fra Mitsubishi side, en SUV-coupé. Og så har den de store flotte alufælge her, 18-tommer alufælge. Dem er jeg egentlig meget glad for, fordi den er så blødt affjedret, den her bil. Så alene det, at der er lidt mindre affjedring i dæksiderne, gør altså, at jeg får et bedre vejgreb og en bedre harmoni også i bilen, når jeg er ude og køre i den. Men en meget smuk bil, synes jeg, der er tale om. En bil, der faktisk ligger på grænsen til premiumklassen, kan man vel godt kalde det. Bygget på samme platform som en Mitsubishi Outlander. Og måske er der nogen, der siger, den sidste ægte Mitsubishi. Simpelthen fordi, at Mitsubishi jo altså i dag er en del af det, der hedder Nissan-Renault-koncernen. Og man kunne godt forestille sig, fordi det er ikke særlig lang tid siden, at Mitsubishi blev en del af koncernen. Man kunne jo godt forestille sig inden for en overskuelig fremtid, at visse dele fra en Renault eller en Nissan ville finde vej over en Mitsubishi. Men sandt at sige, når andre har gjort noget lignende tilsvarende, er det nu ikke blevet så, eller tidligere, så er det nu faktisk ikke blevet så dårligt endda, synes jeg i hvert fald ikke.